Hej så folkens, og velkommen til. Ja, vi er i gang med endnu et lækkert afsnit herindefra, og vi skal simpelthen i gang med at se, om vi kan få lavet lidt herinde, fordi jeg har jo arbejdet som en sindssyg, som I kan se her, ikke? Jeg har jo ryddet hele området her, mere eller mindre fra sand og fyldt huller, og jeg ved ikke hvad, off-cam, bare lige for at få det hele til at spille og se pænt ordentligt ud. Sådan, så vi kunne bygge vores dejlige hus her. Ja, sten og træ bliver det til. Ja, dejligt. Vi skal simpelthen i gang med at bygge lidt på vores hus her, og jeg har snydt lidt hjemmefra, som man siger. Jeg har været ude og hente en masse ressourcer, ligesom for at have styr på det hele, inden vi sådan gik i gang, fordi der findes ikke noget mere kedeligt end at sidde og se mig hakke sten. Det er simpelthen rimelig kedeligt at sidde og se en mine steder. Så det har vi fået lavet her, og jeg tænker også, vi skal også lige have fået lavet lidt armor, fordi der har været lidt... forskellige mobs forbi her i løbet af den tid, jeg har siddet og luret lidt off-cam her. Der har været lidt forskellige ting forbi, og det synes jeg ikke lige var helt så fedt, så det skal vi lige have klaret her. Men vi skal i hvert fald i gang med vores hus her. Det er første prioriteten her, så lad os lige komme i gang med det og få lavet det. Og givet gas på at få bygget noget ordentligt, noget pænt, du ved ikke, noget lidt lækkert. Sådan så vi ligesom kan sige, at hey, prøv at se det her hus, ikke? Det er jo, det er jo farvestalt et DG-hus, det her. Det er det altså. Det er et DG-hus, sten og træ, det er sagen, det er måden, hvorpå vi ligesom begiver os rundt i den her verden her. Og det skal vi have gjort her. Vi skal også lige over kigge i landsbyen derovre, fordi der var jo lidt lækre ting, som man lige kunne hapse og give gas på, så jeg. Og jeg har ikke været derovre endnu. Andet end i første afsnit, hvor vi lige var over at lure og se, hvad det var for noget. Så det har vi altså også til gode. Det tænker jeg, det skal vi altså også nå lige at få kigget lidt på her på et senere tidspunkt her. Så skal vi lige have den der ordentligt sat op her. Sådan der. Det skal jo se pænt og ordentligt ud, det her. Det er ikke skrald, vi bygger her, vel? Det er det ikke overhovedet. Så vi fyrer lige det her på hele vejen ned her. Og så giver vi lige gas på den her. Der er vi god. Og vi har jo masser af ressourcer i området, som sagt. Vi har jo både sand, vi har vand, vi har... Ja, jeg har også fået minet en hel del. Den ligger derovre, vores mine. Så der er rigtig mange lækre ting, vi kan kaste os over her. Nu skal vi i hvert fald lige have det her på plads her til at starte med. Og få lavet starten på huset i hvert fald. Så vi lige kan se, hvordan det hele det spiller. Jeg har tænkt mig lidt, at huset i sig selv, det skal være sådan lidt... Det er lækkert at se på også. Jeg tænker, kan vi gøre det? Kan vi smide to vinduer ind? Det kan vi ikke. Nej. Det bliver noget juks, det der. Så det kan vi ikke. Så vi laver det sådan her, guys. Vi laver det sådan her. Det skal være pænt og ordentligt hus. Sten og træ, det er vejen frem. Sådan er det. Og her, der laver vi altså også en lille dør ud, tænker jeg. Sådan, så vi kan komme ud fra begge sider. There we go. Så vi lige har styr på det. Sådan der. Og så får vi lige givet gas på det her. Prøv lige at se et smukt hus, vi får lavet her. Nu håber jeg bare, at når vi når til gulvet, at der ikke er hul hernede et eller andet sted. Fordi der havde jeg kæmpe problemer med herovre. Der var kæmpe hul her, hvor man ligesom, hver gang jeg fyldte i, så faldt det ned, og så var det bare, så blev det bare ved og ved og ved og ved. Og det var bare, det ville bare ingen indtag, så jeg må bruge rigtig lang tid på ligesom at fedte det hele sammen og få det hele op at køre her. Sådan der, så har vi i hvert fald selve formen på huset, tænker jeg. Og så er spørgsmålet jo bare, om vi skal lave det til et altså vi skal lave et hus, der ser sådan her ud. Sådan at vi har de der vinduer. Det kunne måske være en meget fed idé, men så... Nej, det tror jeg sgu ikke. Det er ikke sådan, vi gør det, guys. Det er ikke sådan. Måske sådan der. Det kunne vi måske gøre. Det ser også mega dumt ud, fordi så mangler vi den der hernede i bunden. Så vi laver vinduer sådan der. Og så skal vi bare lige op og have lavet selve... gavlen, kan man sige, selve taget og konstruktionen på taget her. Det skal vi lige have fundet ud af, hvordan man gør. Skal vi ikke lave det buede, tænker jeg. Skal vi ikke prøve at lave det lidt buede her? Det tror jeg altså, vi prøver at se, om det ikke kan blive til noget her. Så gør vi lige sådan der. Så går vi ud her og hop, sådan. Og så skal vi bare lige herover gøre det samme. Det er lige det der med at have begge sider med på en gang. Det tror jeg lige, vi gør sådan der. Så får den lige to her. Og det samme gør vi derover.
Ah, den får sgu 3. Sådan der. Sådan. Skal vi lige ned og lure, hvordan det ser ud. Og om det spiller, om det ser pænt ud, om det er noget, vi kan bruge. Skal, åh, ja, det var så flot det der. Det var super flot. Oppe ned det der. There we go. Der havde jeg lige glemt, at jeg ikke lige kunne flyve der. Det er sådan lidt noget møg. Sådan der. Så får vi lige det på plads her. Sådan der. Var nice. Men jeg tænker, vi skal da lige over og lure på den der, på den der landsby der. Nu kan jeg se, at går solen også ned der. Det skal vi altså også lige over kigge på. Jeg skal lige over og se, om der er nogle gode ting, vi lige kan få hævet med herover. Det kunne være lidt lækkert, hvis der var det. Jeg kan godt lige have det der sidste med der. Og den der. There we go. Kan vi nå at lave det sidste på tøj? Det kan vi ikke, mand. Åh, ja. Kan vi? Vi prøver, guys. Vi giver gas her. Vi prøver alt, hvad vi kan. Og se, om det kan lade sig gøre her. Så går vi lige op der. Og så skal den bare træ op her. Sådan der. Og det samme herover. Den der. Og der. Sådan der. Så bliver den sidste der. Smukt. Så gør vi lige sådan her. Lige for at få den hele vejen over her. Sådan der. Så har vi i hvert fald tagkonstruktionen på plads her også. Kan vi komme derover, hvis vi lige fjerner de to der? Nej, jeg glemte jeg at hoppe. Ordentligt, mand. Jamen altså. Okay, vi får lige fjernet det her. There we go, guys. Sådan der. Så skal vi bare ind og sove. Sådan der. Vi skal satme ikke være ude i det her. Det er nat. Det er 100p. Bliver det mørkt her, kan jeg se. Vi hopper lige ind hurtigt. Får en lille lur der. Shot down. Ind og ligger snuglet der. There we go. Frisk og veludviklet, ny dag. Ny dag truer her. Får vi lige lagt det her på her, sådan. Hop nu op, mand. Men jeg er jo super dårlig til det her. Hvad skal der ske, altså? Jeg er jo mega dårlig til at hoppe lige pludselig. Det er jo helt vildt. Det skal vi lige have øvet os på, det der. Det er da godt at se. Lige har jeg hoppet lidt ordentligt. For det der, det holder da ikke. Okay, går vi lige med det her. Nu har vi i hvert fald noget hus på plads her. Går vi lige ind og lægger det her hurtigt. Tror også lige, vi lægger det her bare lige for en sikker skyld. Fordi jeg ved ikke helt, hvad der er af mobs over i landsbyen her. Var det ikke herovre, den var her et eller andet sted? Hvor var det? Var det herovre? Jeg tror faktisk, det var herovre, guys. Nu skal vi lige over raid den landsby der. For ting og sager. Det er 100p. Og så kommer vi tilbage og lægger taget. Og alt det der lækre der. Og så har vi altså også et smukt hus. Det eneste, vi mangler, det er så lige glas. Det har jeg så ikke fået lavet endnu. Fordi jeg har brugt tiden på, som sagt, at give gas på at fylde de der huller der. Der var et eller andet. Jeg hørte et eller andet her. Jeg hørte noget, jeg ikke rigtig brød mig. Og alle de her nye mobs og alle de her nye lyde, der er i det her. Det er sådan lige, jeg skal lige vende mig til dem. Jeg skal lige sige, hey, hvad var det? Var det noget, jeg kunne bruge det der? Det var noget, jeg kunne bruge det der. Og der er den der, der har jo også den der ting der, jeg ved ikke helt, hvad man kan bruge den her til, men det finder vi vel ud af på et senere tidspunkt. Så er det lootet der. Vi hopper lige videre til næste. Se om der er noget spændende herinde. Det er clearet, sådan. Vi hopper videre til næste. Det ser spændende ud der. Der står en ekstra seng her. Det kunne måske være en meget fed idé. Der er også lidt brød her. Haps. Ved du hvad, vi gør lige sådan der. Og vi tager også sengen med. Fordi så kan vi bruge den, når vi skal ud i området. Så er det meget rart at have sådan en lille rejseseng. Det der, det tager vi også med. Hvad er det der? Haps. Sådan der. Ja, vi får da lute lidt lækkeri. Jeg har ingen idé om, hvad tingene gør, men det finder vi vel ud af. Det er det jern, det der. Det var jern. Vi tager også lige de her cauldrons her. Haps. Ja. Undskyld. Sådan der. Så tager vi lige sidste hus her. Får vi lige noget at spise her. Vi skal også lige huske at loot de der marker der. Det er altså også lidt vigtigt. Der står en seng og ikke andet. Okay. Der var ikke særlig meget i den her landsby. Jeg havde håbet på lidt mere. Det havde jeg altså. Der havde vi været. Hvad med det her hus? Vi skal også lige... det er rigtigt. Vi skal lige herop, guys. Vi skal lige op og have lidt melon her. Vi kan lige så godt få det med. Vi kan lige så godt tage det hele med her. Sådan.
Og så tjekker vi lige det sidste hus her. Hvad har vi herinde? Har vi noget spændende? Har vi noget, vi kan bruge? Der står en seng, den er vi bare stå. Sådan, guys. Okay, så fik vi sgu rate dem. Så er det bare tilbage til vores lille husprojekt her, så vi kan komme lidt videre med huset her. Vi har fået en masse lækre ting. Den har jeg ingen idé om, hvad gør. En lectern, eller hvad den hedder. I don't know. Det må jeg lige finde ud af. Lige køre lidt Google der og sige, hvad kan den af sjove ting. Så fandt vi også den der anden, der lignede lidt en crafting table ting. Men jeg tror, det er til noget kort. Hvis jeg ikke husker meget galt, kan vi ikke lige smide den der. Sådan der. Så har vi den der cartography table. Oh yes. Var nice. Og så nogle bøger der. Lækkert, lidt jern, den der. Smukt. Og så tager vi lige den her. Og den der. Så skal vi lige op og lægge noget tag på det her. Vi skal også lige have noget træ med tilbage her. There we go. Sådan der. Sådan der. Så skal vi bare lige have lagt noget tag på det her. Og det bliver jo igen ren og skær i DG-hus det her. I kender det. Træ og sten. Det er altså bare... Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, at træ og sten, det er simpelthen, det er bare top favorite byggemateriale her for mig i Minecraft. Jeg synes, det er sgu så dejligt pænt. Jeg har ikke rigtig bygget med andet som sådan. Det er altid det, jeg starter ud med, træ og sten, og så forbliver det bare træ og sten lige meget hvad. Så sådan er det jo, det må man lige tage lidt med. Så det er velkendte designs, vi kører med her. Det er træ og sten for the win her, hele vejen igennem. Vi skal lige have den der, og så kører vi lige den hele vejen ned her, sådan der, så har vi næsten et hus her. Det kunne være, at vi skulle have lidt, tænke lidt fakler på det her, og også, det vil måske være en meget god idé, at vi lige lægger lidt fakler på taget her, så vi, har vi det overhovedet? Det har vi ikke noget af, men altså, skal vi også lige have lavet. Det er en rigtig god idé lige at få lidt fakler på drengen her. Fordi ellers så begynder der bare at spawne en masse ting heroppe, og det har jeg egentlig ikke rigtig så meget lyst til. Skal vi se her. Sådan der. Hele vejen hen. Hvor meget har vi? Vi har lige en stack tilbage af det der. Okay. Jeg tror sgu ikke, det er nok. Jeg tror ikke, vi har nok her. Vi skal sgu nok ned og mine lidt mere og brænde lidt flere sten. Det er nok det, vi kommer ud med som resultat. Jeg tror ikke, vi får taget færdigt på den her. Ej, vi har 41 blokke tilbage, så det bliver sgu nok lidt svært. Det gør det altså. Så det gør vi altså lige. Ved mindre jeg selvfølgelig har sat noget over. Jeg synes nok, jeg havde sat noget over derinde. Jeg håber det lidt. Jeg håber det. Så vi krydser fingre og ser, når vi når dertil. Sådan der. Ned der. Så skal vi lige ud på kanten her. Sådan der. Så døde den. Yes, så har vi ikke mere det. Hopper vi lige ind her. Lige sige, jeg havde sat noget over. Ja, ja, nej, åh, crap, man, der var kun én. En enkelt af dem. Det var ikke møg. Alright. Jamen, så må vi jo bare lige fyre den der i der, og den tager vi lige ud, og så fyrer vi lige den i der. Der en med den der. Hallo. Ja, ja. Okay, altså, kønt starterhus bliver det ikke, men hallo. Sådan er det. Det tager lidt tid, det her. Det er jo trods alt bare vores første base, kan man sige. Vi kommer ikke... jeg tror ikke, vi kommer til at bruge det her som en permanent base. Vi kommer til at lave et eller andet awesome projekt også, hvor vi ligesom bygger en kind of sweet base. Det tror jeg, det er planen. Det her, det er jo bare lige vores survival home, kan man godt kalde det, inden de... episke projekter, de kommer til herinde. Det er planen. Og det er ikke noget, jeg bare siger, fordi jeg synes, huset er grimt. nej, det er ikke derfor. Det er overhovedet ikke derfor. Ja, men med lidt glas og lidt maling der, så kører den der, så skal den der bare lige stå og trække det der, og så har vi sgu et smukt hus. Det har vi da. Prøv at se her, det er jo... Altså... Nej, ikke et øje tørt. Det er virkelig... det er et smukt, smukt stykke arkitektur, I kigger på her. Vi skulle nok lige have nogle... jeg tror, vi tager nogle fakler op her. Så skal jeg lige se. Vi havde også dem der. Yes. Så laver vi altså lige en god portion af de her pinde her.
Så fyrer vi lige den ind der, sådan. Væk med den der. Og så skal vi altså lige op og sætte noget lys op, så vi undgår de der mobs, der bare spawner herop. Det vil jeg helst gerne undgå, så vidt som muligt. Og vi sætter en der, vi sætter en der. Og så tænker jeg, så går vi herhen. Den der, og skal jeg lige se her, den kommer til at stå der. Og der, og der. Så laver vi simpelthen lysshow for alle pengene. Næsten. Mangler lige halvdelen. Ej, det er også uheldigt. Det er det altså. Det er uheldigt. Jeg lige havde glemt, at vi manglede halvdelen af taget. Sådan kan det gå. Det er der ikke noget godt af ved. Vi kører på alligevel. Og så sætter vi den der, og her. Sådan der. Så burde der ikke kunne spawne noget heroppe i hvert fald. Det håber jeg. Så skal vi lige ned igen her. Og få fikset det her. Hvordan ser det ud nedefra? Var en øjs. Kan også lige smide lidt fakler op her, tror jeg. Lige få lyst området en lille smule op her. Kunne være en meget god dag. Sådan så vi lige har styr på det hele her. There we go. Sådan der. Det er super lækkert det der. Det bliver et smukt hus der. Så skal vi også have lavet lidt... Jeg tænker også, at vi skal have noget mur omkring herude, når vi ligesom har fået... Vi skal også bygge en smedje. Vi skal have bygget et savværksted, tror jeg, hvad man kan kalde det og sådan noget. Så der kommer lidt forskellige bygninger, inden vi når til det punkt, hvor vi ligesom giver gas på at få bygget selve bymuren omkring her. Skal jeg lige se? Jeg har ikke mere af det andet sten der. Nej, jeg er officielt blevet tør. Det er lidt noget møg. Kan vi hoppe i seng? Det kan vi ikke endnu. Så laver vi lige den der. Og hvad er det, den gør? Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide. Hvad er det, den gør? Kan I... Jeg kan ikke rigtig klikke på den. Der sker ikke rigtig noget. Jeg ved ikke helt, hvordan man bruger den der nu. Det skal jeg lige have fundet ud af. Jeg vil lige lure på, hvordan og hvorledes vi finder ud af det. Jeg skal nok lige en tur på Google og se, hey, hvad er det lige, den gør? Inden vi kaster os over det. Og så skal jeg lige ind og hente den der, så vi lige kan komme op i højden. Og så har vi simpelthen taget på plads også. Det er jo smukt det her, mand. Altså, jeg synes godt det bliver et pænt hus, vi får lavet her. Det gør det altså. Også selvom jeg lige har siddet og kaldt det grimt. Så bliver det altså et utroligt smukt hus. Det er jo, det er jo faktisk Danmarks pæneste Minecraft-hus, det her. Hvis jeg selv skal sige det. Eller, det er der nok nogen, der er lidt i tvivl om, eller... Uenig med mig i, hedder det jo nok nærmere. Så er det, yes. I skal bare lade som om, det er Danmarks pæneste Minecraft-hus, og sådan er det. Der er ikke så meget der. Ikke så meget brok, ikke så meget af det andet. Det er Danmarks pæneste Minecraft-hus. Vi laver lige det sidste tag her. Så skal vi lige have det her styr på det her. Sådan her. There we go. Og så har vi simpelthen huset i al sin enkelhed på plads her. Det vi så skal have lavet nu, som nok kommer til at være noget, jeg sidder og laver off-cam. Jeg skal have brændt en masse glas her. Så det kommer jeg altså til at sidde og lave off-cam. Men inden vi slutter helt af, så skal vi selvfølgelig lige have lavet det sidste på gavlen der. Vi skal lige have smidt det på plads også, så det også ser pænt ud. Og der tænker jeg, der tager vi bare noget træ her. Fordi det har vi nemlig så forfærdeligt meget af. Så det smider vi lige ind der. Og så giver vi altså lige gas på det her, og så får vi lagt det her i gavlen her. Og så har vi altså vores færdige hus, mere eller mindre. Det kan godt være, det ikke er så pænt at se på, men hey, jeg synes, det er smukt. Det er et overordentligt smukt hus, vi har fået lavet. Ja, det er yes. Det er, ja. Ja, det, jeg ved ikke helt, om det passer sammen det her. Det kunne godt være, at vi skulle gøre det, at vi fjerner de nederste her af dem her. Det tror jeg, som vi gør. Det der, det farvemæssigt, der spiller det ikke helt med de der sten i bunden der. Det får vi lige fikset her. Det skal sgu ikke, det skal jeg sgu ikke have hængende på mig der. Så det fjerner vi lige her. Vi fjerner lige dem her. Fordi det her farve halløj her, det går lidt i koks, synes jeg. Det der, det ser meget bedre ud, at det er sådan lidt træhytteagtigt i stedet for det her. Og så kan vi jo altid gøre det, at vi på et senere tidspunkt, så kan vi altid bygge et stenhus, sådan rigtigt lækkert stenhus.
i byen. Det tror jeg er planen, fordi lige nu, der tror jeg, at træet her, det er vejen frem. Med hensyn til at passe farvemæssigt, så det er så det, vi gør. Sådan der. Det ser lidt pænere ud, det her. Det ser sådan lidt mere naturelt ud, hvis man kan sige så. Jeg ved ikke, om man kan kalde det det, om det ser naturelt ud på den måde, men hey. Det ser pænt ud, synes jeg. Nu begynder det at ligne noget, det her. Og så gør vi lige, og se her noget. Ja, ja, jeg vil fjerne det sidste her. Sådan der. There we go. Sådan der. Så kører det. Prøv lige at se, guys. Nu ligner det sådan en rigtig DG-hus, det her. Kan I se det? Kan I mærke det? Træ og sten for alle pengene her. Og gulvet skal vi også lige have lavet. Åh, det skal vi også have lavet. Mange har vi dem. Dem har vi 68 af. Eller 58 af. Kan vi... Jeg tror, vi gør det her på den her måde. Jeg tror, vi tager det her. Og så laver vi det til gulv. Så kan vi også lige få samlet noget sand til noget... til noget glas og sådan noget. Og så laver vi gulvet i denne her lækre farve her. Ja, yeah, prøv at se her. Det ser sgu godt ud, det her. Det gør det da. Det gør det da. Hvor er mit brød? Nu skal vi også have noget mad, kan jeg se. Lad os lige få noget mad her. Der er lige rejsegilde herinde. Sådan der. Rejsegilde overstået. Lad os fortsætte med gulvet, mand. Der er vi gode. Ah, men fedt, ikke? Pissefedt det der, så ødelægger jeg skoven. Ja, men altså, kan det da blive mere nederen at lave et hus her? Og jeg er simpelthen for doven til at løbe over og hente den skov. Det kunne godt være, at jeg skulle gøre det alligevel. Skal vi se, hvor mange har vi tilbage? Vi har 16 tilbage af dem der. Ja, det kunne godt være, at jeg skulle gå over og finde mig en skov, fordi det her, det... Det tager lidt tid, det gør det. Åh, nej. Lad nu være. Gå nu. Åh, oh my. Okay, vi flækker dem, guys. Vi flækker dem. Lad os lige have ham der først. Der. Lad nu være. Lad nu være, mand. Lad nu være. Lad nu være, ikke? Kan jeg lige få min ting her? Lad nu være, ikke? Lad nu være. Ikke alt det der. Gå nu væk, mand. Au, lad mig være. Nej, så smider jeg min økse, mand. Jeg trykkede forkert. Hallo. I skal ikke komme her og raide, mand. Det kan jeg godt sige. I skal bare gå væk. I skal bare holde jer langt væk herfra. Lad mig være. Oh my god, mand. Ja, så... Oh my god. Ah, men altså... Kan vi eventuelt få lov til det der? Det kunne jeg da godt lige. Jeg kunne da godt lige tænke på at få fingre af mine ting der. Det kunne jeg da. Det kunne jeg da. Det kunne jeg da. Det er jo nærmest som at spille ind på Minecraft-serveren det her. Og kan vi lige komme lidt væk? Bare en lille smule, så jeg lige kan få min rustning på. Det kunne være mega fedt. Du skal gå væk. Og lad mig være. Helt væk. Okay, så. Sådan der. Skal satme ikke komme her og spille bred, det kan jeg godt kalde det. Eller ikke kalde dig, men sige dig. Okay. Så har vi hvad? Så har vi ham her, duden her, der står fedt rundt. There we go. Var der ikke tre? Vores sidste mand henne, er han stukket af? Ah, han er stukket af. Jeg tror lige, vi skal have gang i noget mere stenproduktion og noget glas, og med de ord, så vil jeg da godt sige tak, fordi du gad at kigge med. Jeps. Jeg tror lige, jeg går herind, og så håber jeg da, vi ses i næste afsnit, hvis jeg overlever. Kan I have det? Fantastisk. Hej hej.